Når man kigger på oliemarkedet, så tror jeg egentlig, der er sådan en 4 temaer, vi skal holde øje med her igennem 24. Jeg tror, det er noget omkring, hvad der sker i USA. Olieproduktionen i USA skyder fart ganske rask. Selvfølgeligvis, hvad tænker OPEC? Og hvad tænker OPEC om, hvad tænker markedet om OPECs troværdighed, credibility? Selvfølgeligvis efterfragen, oil demand og geopolitik. Det tror jeg, de fleste er klar over. Erik, han talte om AI. Det er et AI-genereret billede. Vi er der ikke helt endnu. For eksempel er der rigtig mange AI-programmer, der kan lave tegninger, der ikke kan stave. Det kan man undre sig lidt over, det burde ikke være det værste. Men der skulle faktisk stå OPEC der. Jeg ved ikke helt, hvad der står. Men det er jo kampen mellem OPEC, skære ned i produktionen, USA øger produktionen. Det er det, der er det store tema, og det har det været også de sidste 6 måneder. Det tror jeg, den kamp kommer til at fortsætte. Og lidt i forlængelse af Ariks foredrag omkring præsidentkampagnen i USA, præsidentvalget, jamen så lad os prøve at tage et skridt tilbage og kigge på, jamen hvad siger kandidaterne egentlig om? Hvad betyder valget, om det er både Trump, eller Biden, eller Haley, eller en fjerde person? Betyder det noget for olieprisen? Betyder det noget for olieproduktionen? Det skulle man jo tro, når man hører, hvad de siger. Det er lidt et eksperiment. Jeg har taget en lille video med, skal vi se. Og det er Trump, det kan jeg godt se. Hvad tænker han om olieproduktion? We're going to drill, baby, drill right away. Drill, baby, drill. We're going to see... Ja, nu stopper vi ham. Det er Trump. Drill, baby, drill. Jeg kan afsløre, at man driller allerede i USA. Jeg tror ikke, det i virkeligheden betyder så meget. Hvad tænker amerikanerne? Voters back Trumps drill first energy plan. Husk, at Biden har jo Inflation Reduction Act. Det er jo masser af penge til den grønne transformation, hvilket Haley kalder et communist manifesto. Så er vi ligesom sat scenen. Men omkring 50%, jamen de er jo enige i det her. Vi skal drill mere, det er løsningen på det her. Der er trods alt også 40%, der siger, at de ikke er enige. Okay, hvad med Biden? Som har vi haft. Question about how you feel about drilling in the Arctic. Totally opposed to it. Completely, totally opposed to it. And I think I'm the only one, maybe not the only one running, who's been up in the Arctic Circle. I've been, remember the great oil spill that occurred? And I watched when I went up there, and I went up in a helicopter up on the North Slope, and saw what was going on, and saw what was happening as the glaciers began to melt, and how the caribou and everyone were, I mean, there's a lot going on up there. And it's a real gigantic problem. And by the way, no more drilling on federal lands, period. Period. Det er jo temmelig klart. No more drilling, period. Jeg tror, han sagde det 4 gange. Og det ser jo amerikanerne også ud til at være enige i. Det er fra CNN, december 23. Det sagde han i 2020, før sidste valg, husk det. Det er der faktisk en stor del af demokraterne, 95% er enige i, at emission reduction policies er vigtige. Republikanerne er der faktisk 50%, der stadig også mener det, og de uafhængige 76%, der tænker på den måde. Så man skulle jo tro, jamen billedet er ret klart. Trump får mere drilling, mere olie, lavere priser. Biden, mindre olie, højere priser. Men det er nok ikke så simpelt, fordi vi kan jo lige gå 4 år forward. Det er fra marts 23, undskyld. Hvad sker der her? President Biden's move to approve a drilling project in Alaska drawing criticism tonight, approving a controversial plan to allow a new $8 billion oil drilling project. Here's Matt Gutman tonight. Tonight, the Biden administration under fire after approving a controversial oil drilling project in Alaska. The Willow project will include 3 drill sites with nearly 200 wells in Alaska's National Petroleum Reserve
The 23 million acre reserve was the largest. Jeg tror, vi får pointen. Jeg tror ikke, at der virkelig er den store forskel på, hvem der bliver præsident, når det kommer til olieproduktion. Fordi det, der nok er vigtigt i USA, det er, at prisen ikke er for høj. Og det er klart, at Biden fik meget kritik for det her Willow-projekt, men det er der. Og husk, det tager jo mange år at lave de her projekter. Så det er jo ikke sådan, at Trump kan bare drill i morgen. Du kan faktisk også bore i morgen, det du vil, i USA. Du kan bare gå og lege en olierig. Det er jo ikke sådan, at der er begrænsninger på den måde. Det er faktisk ikke præsidenten, der bestemmer. President Biden. Fordi hvordan ser det ud, hvis man kigger på fakta? Så har det været et imponerende. Det her det er olieproduktionen i USA i millioner fat om dagen. Hvis vi tager det, vi kalder crude oil, jamen, så ligger vi op på omkring 13 millioner tønder. Husk, hvis vi bare går 12 år tilbage, så lå vi på 5 millioner tønder. Så fik vi den første såkaldte shale oil revolution. Så falder priserne lidt, produktionen går lidt ned. Så kommer en anden shale oil revolution, så kommer pandemien. Vi går lidt ned i produktionen. Og nu har vi faktisk haft her de sidste års tid en ny produktionsfremgang. Det vi især har set, det er det, vi kalder natural gas liquids. Etan, propan og butan. Det regner man normalt en del af, kan man sige, at oliedelen, det er med i de her 102 millioner fat om dagen osv. Der har været et kæmpe boom af det i år. Det, de ser heroppe i den samlede produktion, ikke? Den eksploderer med næsten 2,5 million tønder på et år. Og hvorfor sker det? Det sker, fordi det er et biprodukt ved gasproduktion. Og derfor får man altså meget voldsom produktion ind her. Det interessante er selvfølgeligvis, kommer det til at fortsætte, det her boom? Det her er jo meget rigtigt for OPEC og Saudi-Arabien. Det kommer lidt tilbage til, men det er jo meget rigtigt for dem, at amerikanerne producerer så meget olie. De er jo større producent af råolie end Rusland og Saudi-Arabien. Ikke til sammen, men de er en større producent, de er den største producent. De er også den største eksportør af råolie i markedet. Det her, det er supply, altså tilbuddet fra USA i 2022, omkring 1,3 millioner fat. Husk, at hele markedet er omkring 102 millioner fat. Her er det fra sidste år, 1,6. Hvordan ser billedet ud, hvis vi kigger fremad? Vi kan spørge det amerikanske energiministerium, Department of Energy, så siger det så, nu er festen forbi. Der kommer ikke til at være den vækst i olieproduktionen i USA mere, og det er faktisk det, man kan se her. Det er ikke mine anslag, det er fra Department of Energy. Jamen det er noget flat. Og i virkeligheden er den her stigning af den vækst her, det er virkelig det, man kalder en basiseffekt. De siger sådan set, at produktionen er faktisk på en top nu. Det er ret vigtigt, fordi det er det, OPEC håber på, at det sker. Fordi hvis det er rigtigt, så kan de nemmere styre prisen her i 24. Hvis det fortsætter, som i 23 og 22, altså vi får i virkeligheden, at vi i en tredje shale oil boom, eller NGL boom, så bliver det meget svært for OPEC at styre prisen i år. Så skal vi ned i pris. Hvis man går tilbage, er de så gode til at forudsige det her? Hvis man går et år tilbage, så sagde det amerikanske energiministerium, nu har produktionen toppet, nu bliver den flad. Men det bliver altså 0,5 million fat større, end de regnede med. Så det begge dele kan ske. Hvad taler for, at det her kommer til at fortsætte, det vækst? Det gør blandt andet, at der er sket en stor koncentration i shale oil-sektoren. De store selskaber har købt, Chevron har købt, ExxonMobil har købt Hess, nu kan jeg simpelthen huske det rigtigt, osv. Så de små selskaber begynder at finde ud af shale oil. Hvorfor er det vigtigt? Fordi de små selskaber er meget mere prisfølsomme. De er meget mere følsomme over for høje renter, kreditvilkår osv., fordi de skal ud i markedet og låne penge. Det skal ExxonMobil og Chevron ikke på nær samme måde. Det, der faktisk er interessant, det er, at den her produktion, især det her shale oil, den er faktisk sket med et mindre antal borerigs. Hvad betyder det? Og jeg tror, det er derfor, at rigtig mange, inklusive mig selv måske, har taget fejl af amerikansk olieproduktion, for vi så antallet af olierigge, det er rigtig mange, der kalder rig count, at det gik ned. Jamen det må jo betyde, at produktionen skal ned, fordi der er normalt en sammenhæng der. Men det vi faktisk har set,
det er det, vi kalder produktiviteten er steget ret godt. Så de er blevet bedre til at udnytte borerig, de er blevet bedre til at producere. En borerig producerer altså mere olie i dag, end den gjorde for 4-5 år siden. Det er pandemien, det er fat per dag per rig. Det er klart, at den eksploderer under pandemien, fordi man fjerner alle de dårlige olierig, så er der kun de allerbedste tilbage. Men nu er der altså en pæn produktivitet, så man er blevet god til at producere, man er blevet bedre til at udnytte nye teknologier osv. til at udnytte de oliefelter, der ligger i USA. Det taler for, at det kan fortsætte. Det her år taler for, at det kan gå ned af bakke. Jeg tror, at sandheden ligger et eller andet sted imellem. Der kommer nok mere i USA, men der er trods alt ting, der tyder på, at noget af den lette olie er ved at være væk, og man skal ikke undervurdere, selvfølgeligvis ved det amerikanske energiministerium lidt om, hvad de snakker om. Hvis man går ud og spørger bedrifterne, oliebedrifterne i Dallas, det er jo nede i Texas, men det dækker også andre dele af USA, fordi mange af dem har hovedkontor i Dallas, så er de ikke særlig optimistiske. Men når vi er helt omkring 0, så er det sådan, det er ok, men det er ikke super godt, det er heller ikke dårligt, men det er bestemt ikke som 21-22, men det har sådan set været sådan gennem 23. Så måske, så man kigger på investeringerne, så er der faktisk flere bedrifter i USA, der siger, at de vil investere, men det er ikke sådan, at det er et overvældende stort flertal. Det kan godt være, der kommer mere olie fra USA, men jeg tror faktisk, at OPEC kan ligesom klare det her, hvis de ønsker at holde en høj oliepris. Så det var ligesom den ene side af det. Betyder valget noget for produktionen i USA? Jeg tror egentlig ikke, det betyder særlig meget for 24. Fordi i sidste ende, som vi så med Biden, så gør det jo det, som sikrer, at oliepriserne ikke stiger for meget. Men det er klart, Trump er nok mere villig til at tillade drilling og så videre i Alaska. Det er ikke alle områder i Alaska, man tillod drilling i den her Willow Act, som vi lige så videoen med. Et andet interessant sted, hvor valget måske kan blive lidt interessant for det globale marked, det er faktisk, hvordan ser man på Iran. Iran har jo ikke nogen kvote i OPEC. De er jo med i OPEC, men de har ingen kvote. Det har de ikke, fordi at de er underlagt sanktioner. De må producere alt det, de vil, sådan set, og de kunne godt producere noget mere, hvis de ikke havde sanktionerne. Du kan ikke investere i Iran, du må ikke sejle med iransk olie, du må ikke købe iransk olie i Vesteuropa eller i Vesten. Men alligevel er det lykkedes Iran at øge produktionen med fra omkring 2,5 millioner fat til over 3 millioner fat igennem 23. På trods af hårde amerikanske sanktioner. Langt hårdere sanktioner end Rusland for eksempel. Det er et helt andet game. Det er helt umuligt for en bank for eksempel at agere, hvis der er blandet noget iransk penge ind i det. Men til synligheden er de gode til at få deres olie ud. De sender den til Kina, og det gør de lidt som russerne gør med deres shadow fleet. De handler udenom det officielle system, så de har en shadow fleet, en skyggeflåde, og så handler de uden om dollar. Og det er den måde, det er lykkes for dem at gøre. Eller er det i virkeligheden amerikanerne, der ser lidt igennem fingre med, at iranerne sælger lidt mere olie ud i markedet. Det er der også mange, der påpeger, at det kunne være en årsag, fordi vi har måske brug for den her olie, vi har ikke brug for de her høje priser, især i 22 og ind i 23. Husk, der tømte Biden stort set de strategiske olielager i USA. Så var det også meget rart, at der lige kom lidt ekstra olie fra Iran, og man har jo også nogle gange forhandlet med dem. Jeg tror, de fleste geopolitiske eksperter vil sige, at Trump vil nok køre en hårdere linje over for Iran og forsøge at stramme op omkring sanktionerne. Biden vil måske mere tillade, at der kommer noget olie ud fra Iran. Man har jo haft forskellige forhandlinger gennem tiden. Trump stoppede jo, da han kom til for 8 år siden, eller 7 år siden, omkring deres atomprogram og så videre. Ikke? Men vi ved også godt, at Trump er lidt uforudsigbar, men det vigtige er, at de får altså olien ud i dag. Det er en anden hovedpine for Saudi-Arabien for øvrigt. Så lad os prøve at kigge lidt på, det var det andet tema, det er jo OPEC eller OPEC+. OPEC Plus er jo de gamle OPEC-lande, og så primært plus, Rusland. Så er Brasilien på vej ind, men de får ikke nogen kvoter og så videre. Det er OPEC plus Rusland, så har vi OPEC plus. Hvad er deres udfordring her januar 2024? Det er igen
det er den her amerikanske olieproduktion. Det er faktisk den samme graf igen. Jeg ved godt, den er rimelig tricky, men jeg kan prøve at forklare, hvad der sker. Det her det er olieproduktion, som vi så den før. De forskellige shale oil boom, amerikansk olieproduktion, pandemien, det nye boom. Den røde her er produktionen fra OPEC. Hvad gør de under det første shale oil boom? For at holde prisen oppe, vi er næsten op på $100 her, jamen de holder produktionen uændret. Så de mister markedsandel, amerikanerne producerer, OPEC uændret. Så på et tidspunkt, så siger Saudi-Arabien i slutningen af 14, nok er nok, og så øger de produktionen. Det gør de jo, fordi at de siger, at vi er nødt til at stoppe det her amerikanske eventyr, og vi ved, at det er dyrt at producere i USA på det tidspunkt. Hvis vi presser prisen ned, så kan vi stoppe produktionen i USA. Vi kan presse de her små shale oil producenter ud af markedet, og så kan vi styre markedet igen. Det lykkes også. De stopper amerikansk olieproduktion. Prisen falder markant. Der er også en gældskrise og alt muligt. Og OPEC kan producere mere igen. Det øger produktionen, vinder markedsandel. Så kommer teknologien, det bliver billigere at producere shale oil. Amerikanerne begynder at producere igen. Siger de nede i Saudi-Arabien, hvad gør vi her? Vi får de andre lande med, inklusive selv. Vi mindsker produktion, vi trækker produktionen ned igen, for at holde prisen op, og det lykkes sådan set også til en vis grad. Men man mister jo massiv markedsandel her. Så på den ene side, så øger amerikanerne, OPEC taber. Så kommer pandemien, OPEC skærer kraftigt ned for at holde prisen op. Der er ikke noget olieefterspørgsel, fly står stille osv. Det er jo ikke USA. USA skærer også ned i produktion, men ikke nær så meget. OPEC kommer tilbage igen, vinder lidt markedsandel i den her periode her. Priserne stiger, de er egentlig meget godt tilfredse, men nu kan de ikke styre det mere. Amerikansk produktion går op, OPEC er nødt til at skære ned. Igen mister de markedsandel. Man kigger på markedsandelen. Det her det er for OPEC+. Jamen, så lå de jo for 8 år siden på en markedsandel omkring 54% af markedet. De kommer nok til at ligge et sted mellem 6, 47, 48% i år. Det er fra det internationale energiagentur, de siger 48. Jeg tror i virkeligheden, det kommer til at være lidt mindre markedsandel. Hvornår er man ikke et kartel mere? Hvor lille markedsandel skal de have? Jeg tror, det bliver et af temaerne. Måske ikke lige her i våren, måske i høsten, måske i 25, vi kommer til at diskutere, jamen skal olie være et mere frit marked? Ligesom kobbermarkedet, aluminiumsmarkedet og så videre. Et almindeligt råvaremarked, hvor der ikke er et kartel, fordi de simpelthen begynder at miste markedsandelen. Og det kan vi i virkeligheden takke amerikanerne for, fordi de har eroderet OPEC's markedsmagt. Jeg tror sådan set her i 24, at de vil kunne beholde den markedsmagt, men det gør ondt på dem, fordi det er markedsandel, man hele tiden mister. Og dem, der jo så at sige tager den her pris, det er jo Saudi-Arabien. Der er jo 3 store producenter. Der er Rusland, Saudi-Arabien og USA. De er nogenlunde lige store. USA er større. Især hvis man regner det NGL med. Russerne er jo med i OPEC+. Det er den røde her. Orange er det vel. De har stort set ikke skåret noget ned. Jeg tror, at Saudi-Arabien begynder at være rimelig trætte af russerne. Fordi det var ikke en del af aftalen. Det var altså, de skulle også do some lifting, som det så pænt hedder på engelsk. Hvad har saudierne gjort? Jamen, de har skåret for op imod over 11 millioner fat til omkring 9 millioner fat. De har skåret rigtig hårdt. De kan godt mærke det, og de er jo klart nu den mindste producent af de 3 store. Så det er dem, der bærer regningen her. Hvorfor gør de det? Hvorfor gør de ikke bare, som vi så i 14 og 15, lad prisen falde? Det vil gøre rigtig ondt også på Rusland og også en del af amerikansk produktion. Jeg tror, der er forskellige årsager til det. Jeg tror faktisk, at Saudi-Arabien mener, at det er retfærdigt, at olieprisen skal være 8 eller 90 dollar. Eller måske højere. Hvorfor det? Det her år, det er Brent-prisen set i det, man kalder faste priser i 2013-priser. Vi siger, hvad var prisen i 2013? Og så trækker vi inflationen ud. Så får vi det, man kalder realpriser, og så får vi en oliepris i dag under 60 dollar, hvis vi tager højde for inflationen, og jo omkring 80 dollar, når vi bare tager den nominelle pris. Olielandene har mistet stor købekraft, fordi det handles jo i dollar,
inflationen har været høj de sidste 2 år, blandt andet i USA, og købekraften af olien er altså markant mindre. Det tror jeg sådan set grundlæggende, at Saudi-Arabien mener, at de skal betale for os. Biden var jo det første sted, hvor han besøgte, da krigen startede i Rusland, det var jo Saudi-Arabien, så I må producere noget mere for at holde prisen nede. Nej, fordi nu er der også noget inflation på vej, og så videre. Så er der noget andet. Saudierne har nok brug for en oliepris et sted mellem $8 og $90, for at deres budgetter hænger sammen. Altså, det er jo ikke bare køb af fodboldspillere og så videre. Der er ret store infrastrukturprojekter. Det er jo ikke fordi, Saudierne har selvfølgelig en stor formue, de kan bruge af, men hvis de bare kigger på budgettet, så har de altså brug for en oliepris på $8-90. Tror jeg en af årsagen til, at de sådan set er villige til at tage de her kraftige produktionsudskæringer, fordi de ved, at alternativet er markant lavere priser. Så amerikanerne kan de jo ikke rigtig gøre noget ved, og jeg tror, det bliver sværere for dem, fordi at lad de olieprisen falde til $60 for eksempel. Det er ikke sikkert, der sker noget med amerikansk olieproduktion, som vi snakkede om. De er bedre finansielt, teknologien er bedre, break-even-prisen er lavere. Det er et andet ballgame end for 7-8 år siden. Russerne er jo det andet problem. Vi snakkede om det. De er jo med i OPEC. Det er et af udfordringerne, de tal, jeg havde før, de er fra Rystad Energi, så et rigtig godt norsk selskab. Det er en super analyse, men udfordringen er jo blandt andet ved Rusland, at vi ved ikke særlig meget, hvor meget de producerer fra dag til dag, fra uge til uge. Noget af det, vi kigger meget på for at have den helt up-to-date, hvad sker der egentlig her, det er faktisk, hvor meget udskibes der fra russiske oliehavne ude i verdensmarkedet, så det er jo Russian Seaborne Export, og det er sådan nogle firmaer, der laver det, man kalder AES tracking, altså de tracker tankermarkedet for at se, hvor meget olie er der. Igen, det er svært at se. De er måske lidt lavere, end de var her i våren, så kom der, men det er jo her, de lover at skære ned i produktionen. OPEC kom ud, kan I huske, de kom ud der i november, så siger det så, fra 1. januar, der skærer vi ned i produktion 2,2 millioner tønder. Det var det aftale. Det var den dårligste kommunikation, jeg tror, man har oplevet sådan for en international organisation nogensinde, fordi de sendte en pressemeddelelse ud, at nu har de haft møde. Det var stort set det, der var stået. Så fandt de ud af, okay, vi må hellere sætte ud, hvad vi har besluttet. Så sendte de sådan en ny pressemeddelelse ud, hvor de sagde, at vi har besluttet, at vi frivilligt vil skære 2,2 millioner tønder. Det lyder rigtig meget, det er meget, det er jo over 2% af verdensmarkedet. Men så man kigger efter, så kan man så se, okay, 1 million tønder, det er jo altså noget, som man allerede har besluttet. Så giver man blandt andet Emiraterne nogle større kvoter, det kommer lidt tilbage til. Det er noget af det. Noget af det er Rusland, som ikke har gjort det. Det, der nok kommer ud fra det møde der i november, er nok, i faktisk har man skåret 0,5 million fat væk her fra 1. januar. Vi ved det jo ikke endnu. Vi er nødt til at vente på de tal. Det er noget af det, der driveren, tror jeg, på sådan en måneds sigt. Det er at se, om OPEC rent faktisk har skåret ned, som de har sagt, de har 2,2 millioner fat per dag. Det er ikke det eneste problemer, de har i OPEC i øjeblikket. Angola, de forlod jo, kartellet. De er ikke verdens største producent, de producerer omkring 1 million tønder. Angola følte sig rimelig uretfærdigt behandlet. Hvad der er sket? Jamen, der er jo sket det, at blandt Nigeria og Angola, de her sub-Saharan lande, har ikke kunne producere nok op til deres kvota på grund af krig og dårlig styring osv. Har de ikke kunne producere nok olie. Så har OPEC sagt, karteller har sagt, jamen vi ikke kan producere op til jeres kvotaer, så mister I jeres kvotaer. Så vi tager nogle af jeres kvotaer, og så giver vi dem for øvrigt til de arabiske emirater, som står på spring for at producere noget mere. Det er blandt andet det, så UAE får lov at producere, emiraterne får lov at producere noget mere her 1. januar. Det var Angola så sur over, at de sagde, okay, men så giver det ikke nogen mening at være med i OPEC, og så forlader vi OPEC. Det er jo ikke det første land, der har forladt OPEC. Qatar forlod OPEC, da de ligesom ikke havde så meget olie tilbage, det er jo primært gas. Indonesien forlod OPEC på et tidspunkt, fordi at de havde så store subsidier, at landet faktisk brugte alt deres olie selv. Og så gav det ikke nogen mening med at være med i et olieeksporterende kartel. Så de var også ude. Men Angola er ude, det er ikke verdens største producent. Nigeria er noget større producent. De har sagt, at de er med i klubben,
Lad os se, hvor lang tid det varer, fordi de oplevede det samme, at de mistede deres kvoter. Hvorfor er det vigtigt? Det er vigtigt, fordi nogle af de her lande har jo udenlandske investeringer inde fra amerikanske firmaer og europæiske firmaer, kinesiske firmaer måske. Men det er klart, at de vil ikke investere i Angola, hvis Angola har en produktion her, de har en kvota her, så kan de ikke øge produktionen. Hvis de har en produktion heroppe, så kan de altså øge produktionen. Så det er ikke helt uden grund for udenlandske investeringer, fordi man vil være nervøs for, som investor, at investere dine penge der, hvis de har en begrænset kvota. For de kan altid bryde kvotaen selvfølgelig, men det er trods alt ikke ideen med at være med i et kartel. Så OPEC Plus har helt klart nogle udfordringer. Hvad med demand, efterfragen på olie? Hvordan ser det egentlig ud, når vi kigger her ind i 24? Hvis man kigger på 23, global oil demand, 2,3 millioner fat. Det var den kinesiske genåbning. De skulle ud at rejse, ud at fly osv. I år efterfragen er cirka det halve. Det er derfor Internationale Energiagentur. Det er klart, det er en helt anden side. Kigger på Kina 1,7, 0,7. Kina trak omkring 75-80% af efterfragen, væksten sidste år. OECD forventer, det Internationale Energiagentur, at de har negativ vækst. Den grønne omstilling begynder faktisk at virke. Desværre er det også noget med, at vi har lav vækst i OECD-området, men det er også en grøn omstilling. Faktisk noget, der betyder rigtig meget, især i USA, er, at flere mennesker er begyndt at jobbe hjemmefra. Fordi du tager din store gasolin-gosler og kører 50 mil. Hvis du jobber hjemme, så gør du ikke det. Og så betyder det faktisk også noget, at der kommer elektriske biler, blandt andet også i Kina, men også i USA og i Europa. Der, hvor vi også ser noget, det er jo jet fuel. Meget stor rejseaktivitet sidste år kommer fortsat til at vokse, men i mindre grad. Men på trods af electric cars og alt muligt, Tesla, så vokser forbruget af diesel og gasolin, altså benzin, altså stadigvæk. Så mere skal man heller ikke ligge i den grønne omstilling. Det her marked, det vokser stadigvæk. Hvordan ser det ud, hvis man ligesom laver en meget simpel efterfragen og tilbud herover? Udbud og efterspørgsel, supply and demand. Jamen, her har vi første kvartal sidste år, og når vi er under 0 her på de grønne, jamen så bygger vi lagrene ned. Vi har bygget lagrene ned, især i 3. kvartal, måske også i 4. kvartal. Hvis OPEC leverer de her produktionskort, som de har sagt, så kan de sikkert klare den lige nøjagtigt, og USA ikke producerer for meget mere olie, og så kan de sandsynligvis sikre, at olielagerne falder en lille smule gennem 24. Men det kræver, at de her produktionskort, som de før kun sagde, galt i første kvartal, dem gennemfører de gennem hele 24. Så de skal holde produktionen nede i hele 24. Så tror jeg sådan set, at de vil være i stand til at stramme markedet. Jeg tror egentlig også, at verdensøkonomien har det lidt bedre, end mange går tror. Der kommer rentecuts nu i hele verden. De hjælper altså på økonomien. Vi begynder at se de første tegn på, at fremstillingsindustrien faktisk begynder at have det bedre. Industrien begynder at køre opad. Der sker altså også noget på produktionssiden i år. Så hvis OPEC leverer de her produktionskort, så kan de altså få en lagernedbygning. Mindre lager, det er normalt lige med lidt højere priser. Men hvis OPEC står i marts og siger, jamen ved 1. april, så er det slut med de her frivillige produktionskort, så kommer vi til at producere noget mere igen, så kommer de altså til at opleve en pæn lageropbygning. Så skal prisen ned. Så det er det, vi kommer til at følge. Det er, om hvornår kommer OPEC ud og siger, at de forlænger de her produktionsnedskæringer ind i 2. kvartal, ind i 3. kvartal, ind i 4. kvartal. Jeg kunne godt forestille mig, at de faktisk kommer ud og siger, at nu er planen, at de her produktionsnedskæringer skal være på plads gennem hele 24. Fordi de kan også lave den her beregning. Hvis man spørger OPECs egen økonomer for øvrigt, så siger de, at efterfragen, demand will be 2,5 i 24. Det er helt det i skoven. Altså, så skal vi have en meget, meget stærk global vækst, hvis vi skal have lige så meget demand, som OPEC siger. Jeg tror, det passer meget godt for Internationale Energiagentur. Det er benchmarken. Men måske er de lidt for pessimistiske på verdensøkonomien, så vi kan få det lidt op der. Så der er geopolitik. Selvfølgelig den sidste emne, vi snakkede om.
Vi taler selvfølgelig meget om Rødehavet, Red Sea, Ardennerhavet og Suezkanalen. Jeg var til en, det er sikkert nogen kan bekræfte her, jeg var til en shipping-konference i Sverige i sidste uge. Der var faktisk rigtig mange, der var bekymrede for, at den dag man åbner, så kan man faktisk opleve, at der kommer kø, altså congestion, i rigtig mange havne i Europa, fordi så kommer der både skibe gennem Suezkanalen, og så kommer der dem, der går syd om Afrika, at de kommer på samme tid. Jeg ved ikke, hvornår det stopper. Man kan sige, nogle af jer kan huske Ever Given, der sad fast 6 dage. Verden gik at lave, fragterne eksploderede. Jeg tror, det er meget vigtigt at huske, at i 21 var hele systemet ekstremt presset. Du kunne ikke leje en container. Alle skulle købe fladskærme i Kina osv. Meget hårdt pres på supply chains. Det er ikke billedet i dag. Markedet kan nemmere absorbere. Og hvis der er nogen, der sidder lidt, som siger, at det passer ikke, jeg tror, at markedet trods alt nemmere kan absorbere det her. Der er noget ledig kapacitet op til, at det her sket. Det kan godt være, at man har taget en ledig kapacitet væk nu, men det er ikke nær så stram situation, som der var der for 3 år siden. Men det er klart, at det tager noget kapacitet ud, når man skal sejle hele vejen rundt om Afrika eller syd om Cape. Det, der jeg synes er et stort problem udefra, det er, hvis det er Hormuzstrædet, vi taler om. For husk her, der er ikke noget olieproduktion, der er stoppet. Der er sådan set ikke noget olietransport, der er stoppet. Det skal bare sejle lidt længere vej. Hvis vi spærrer Hormuzstrædet, hvis Iran spærrer det, så taler vi altså om 20 millioner fat om dagen, der transporteres igennem det område. Det er alvorligt. Det er altså 20% af verdensmarkedet, der kører igennem Hormuzstrædet. Det er en helt anden ballgame. Så er det alvorligt. Fordi du kan ikke... Så er der er faktisk fra Saudi-Arabien, er der faktisk en olieledning, og den kører også af Rødehavet. Så er vi tilbage igen, ikke? Og så er der selvfølgeligvis fra Emiraterne, er der en olieledning, der går over til, hvor har vi Fujairah, det er nogle af mine kolleger, der er omkring det her, ikke? Ja, så vi kan komme noget af det udenom, og selvfølgeligvis vil også kunne transportere olie den vej osv. Men Hormuzstrædet er en helt anden liga, end det vi ser i dag, hvis det spreder sig derfra. Det er derfor, det man skal holde øje med, det er helt tiden, hvor meget er Iran involveret i det her. Det er det, der er nøglen til at forstå den her analyse i forhold til både shipping og oliemarked. Det er, hvor meget Iran er involveret i det her. Og det er de jo rigtig meget, fordi de er involveret hernede ved Houthierne. De er heroppe ved Israel og Hezbollah. De er i Syrien. Så de er det. Det, der kan bekymre mig, det er, hvor meget Rusland er involveret i det her. Det er tankevækkende, at russiske skibe kan sejle fuldstændig frit igennem. Kinesisk kan jeg også til en vis grad, ikke? Hvem er der har fordel af, at russiske skibe kan sejle igennem? Det har Rusland. Hvem har ikke fordel af det her? Ukraine for eksempel, som faktisk har sejlet en del ved den her vej fra Odessa. De kan ikke sejle den vej mere. Det her rammer Ukraine ekstremt hårdt, at de ikke kan få deres ved ud den vej. Jeg synes, det er meget alvorligt. Det der er ekstremt. Det er virkelig, det er jo ikke vores hovedcase, men det er det, man skal holde øje med, det er, hvor meget Iran involveret. Men vi har trods alt stadigvæk Suezkanal eller Rødehav-problemerne. Hvad betyder det for de forskellige markeder? Det har jo ikke talt så meget om i dag. Hvis man kigger på gasoil, jetfuel, altså destillaterne, så er det jo vigtigt at huske, at EU er en nettoimportør, og vi har små lager af det her. Det ser vi i det, vi kalder crack spread, altså den mere præmie, der er for henholdsvis gasolie, eller marine gasoil, kan du også lægge ind på, eller jetfuel, altså den meget metal ekstra, den er kørt op, det er crack, den ekstra præmie for en fat er kørt op for jetfuel og gasoil på grund af den her krise. Vi er ikke tilbage på niveauerne, da krigen i Ukraine ligesom var på sit højeste, men den er kørt op, og det er grundlæggende, fordi vi er en nettoimportør. Især jetfuel, det trækker vi igennem Suezkanalen, hvor det er altså dyre at transportere det rundt om Afrika, og så har vi allerede i dag i oliemarkedet, man er nødt til at operere med sådan nogle lidt mærkelige grafer, fordi der er sæson, så det er det ugenummer, og så er det en masse år, hvor ligger vi henne niveaumæssigt på lagerne. Sidste år lå vi helt i bund med diesel- og gasolielager i Amsterdam, eller Rotterdam-området, og det er også der, vi ligger her i starten af 24. Vi har meget små lager. Vi har også relativt små lager af jetfuel. Det ser lidt bedre ud, men især diesel og gasolie har vi meget små lager. Det er der, at presset i virkeligheden er rigtig meget. Det er på det marked. Hvad så med fuel oil, som mange af jer sandsynligvis er eksponeret overfor? Hvordan ser det ud der?
Man kan jo sige, det her vil jo tendere til at give et højere demand, højere efterfragen, fordi vi skal sejle længere, så vi skal bruge mere fuel oil til skibene. Hvis vi spørger vores sådan, fysiske operatør nede i Ara, i Amsterdam og Rotterdam-området, så kan de faktisk ikke rigtig se det endnu. Spørger vi de kollegaer, vi har i de afrikanske havne, så kan de tydeligt se det i dag. Så det her, og det er klart, det er fordi de ligger ind i Afrika, Port Louis og så videre, tilbage i Afrika, der ser de altså efterfragt, men vi ser det ikke i yderpunkterne, for eksempel hverken i Singapore eller i Amsterdam, på den måde, der er en højere efterspørgsel. Men det vil komme over tid, i hvert fald på global plan, fordi skibsindustrien skal bruge mere. Men det, man skal huske, det er, EU er faktisk neteksportør af fuel oil. Vi brænder ikke alt det fuel oil, der bliver produceret i Europa. Det eksporterer vi, og måske kan der komme et træk, for eksempel ned mod de afrikanske havne af fuel oil. Men faktum er, at lagrene i Europa af fuel oil, de er ganske pæne. Så i virkeligheden er det nok andre ting, der driver både 3,5% og 0,5%, altså det vi kalder high sulfur fuel oil, og VLSFO. Det er igen det såkaldte crack, altså hvor meget koster det ekstra per fat. Jamen der ligger VLSFO, altså 0,5, ligger omkring $5 ekstra. Det er ikke specielt dyrt. Før krigen, og så der lå vi mellem 8 og $10. Der kommer blandt en hel masse af det her fra et nyt raffinaderi, det der hedder Al-Sawa i Kuwait. Så det er faktisk en relativt well supplied det marked. Når vi kører negativt, så er det fordi det er billigere. Det er klart, det er et restprodukt, residual oil. Det er blevet lidt billigere her på det seneste, på trods af, at skibene skal sejle længere, krigen osv., så vi ser ikke det pres på high sulfur fuel oil marked. Det er også lavsæson for efterspørgsel, fordi der er to, der bruger det her. Det er skibsindustrien med scrubber, og så er det så er det især strømproduktion i Mellemøsten. De brænder det her skidt af til strømproduktion, så der er en sæson, når det bliver varmt, går i våren og sommeren, så stiger prisen, fordi så efterspørger man residual og high sulfur fuel oil i Mellemøsten til at fremstille strøm af til airconditioning. Hvad er det til tiden? Hvad skal man, hvis man lige så samler det her op, hvad skal vi tænke om olieprisen her i 24? Jeg har brugt den her før, nogle af jer måske kende. Det her år er faktisk en chart, der viser, hvad markedet tænker om olieprisen. Ikke hvad jeg tænker, men hvad markedet tænker. Hvordan kan vi vise, hvad markedet tror om olieprisen? Det kan vi via det, vi kalder optioner, altså retten til at købe på et bestemt niveau, eller sælge på et bestemt niveau. Så kan man regne tilbage, og så kan man få det, man kalder en 95% sandsynlighed, 95% confidence. Konfidensinterval kan nogen måske huske, hvis de har haft lidt statistik. Og så kan man faktisk sige, jamen med 95% sikkerhed, så siger markedet, at olieprisen om et år ligger et sted mellem $150 og $40. Det er den usikkerhed, der ligger i markedet. Og hvis man synes, det er for meget, jamen så er I velkommen til at købe nogle optioner af os, fordi så er det jo den vej, at de skal. Men det siger lidt om, hvad markedet siger. Hvad siger forward-kurven? Den er faktisk en lille smule i backwardation. Så markedet siger, at prisen skal lidt ned. Jeg tror, de tænker på, at vi går ind i en svagere vækst, høje renter, og så er det typisk det, der ser i oliemarkedet, er jo backwardation. Hvad tror vi hos GRM? Jeg tror egentlig, vi kommer til at ligge lidt højere. Jeg er lidt mere optimistisk på verdensøkonomi. Jeg er ikke sikker på, at der kommer alt det olie fra USA, som mange tror. Og så tror jeg faktisk, at Saudi-Arabien er villige til at betale prisen. De er villige til at have produktionen nede selv, og de vil lægge meget pres på, at russerne også skal skære lidt ned i produktion. Så de er i stand til at holde et relativt stramt marked gennem 24, og så ligger vi måske lige en lille smule over 8, måske 8-5, når året er ude. Det er jo ikke meget i forhold til nuværende pris, men trods alt, at der ligger noget backwardation i det. Men jeg synes, det vigtige budskab, det er, at optionsmarkedet fortæller os, at der er en stor usikkerhed om, hvad det her det skal bevæge sig hen. Det kan også falde, det er klart. Begynder OPEC at producere meget hårdt. Kommer en global recession, så skal prisen ned. Hvad kunne sende den herop? Det kunne være Hormuzstrædet, der stænger ned, lukker ned. Og så endelig det spørgsmål, jeg får rigtig ofte. Er der en geopolitisk præmie i olie? Det ved vi ikke. Og hvis der er nogen, der siger, at de ved det,
så er det løgn, fordi du kan ikke måle det nogen steder. Men man kan give et bud på det, og det er måske en $4-5, og det er nok det, man skal forvente, at olieprisen vil falde, hvis vi i morgen får at vide, at nu er der indgået fred med Houthierne, og nu kan man sejle igennem for eksempel. Så tror jeg, at vi skal $4-5 ned i olieprisen, eller måske lidt mere, og så venter vi på, om OPEC laver de her nedskæringer. Så måske lidt kedeligt anslag, men det er der, vi ligger, og det er, fordi vi går ind i en lidt kedelig økonomi. Der er ikke super stærk vækst, men der er heller ikke en recession. Det er den her bløde landing, som mange taler om. Yes, Martin, jeg tror, det var det, hvad jeg havde planlagt. Jamen, mange tak for det, Arne. Vi har lige tid til et par spørgsmål, hvis der er nogen, der sidder og brænder ind med et spørgsmål eller to til Arne. Arne, hvad med, jeg ved godt, det er lidt uden for scope, men hvad med den norske krone? Hvornår begynder den at blive stærkere igen? Jeg har jo egentlig, jeg håber, der går mere end et år, fordi jeg forsøger at overtale mine drenge til, at vi skal tage på tur langs Vestlandet, men jeg tror først, det bliver til i 25, så i år bliver det til Island. Nej, jeg ved det ikke, men det er jo jeg har jobbet mange år med valuta, og det er jo vigtigt at huske, at små valutaer har det bare svært i øjeblikket, fordi man søger likviditet. Så er der mange ting, at aktiemarkedet er jo gået sådan der i år, også det sidste i fjerde kvartal, men piller man de her 7 store tech-selskaber, altså Apple, Netflix, Microsoft, Nvidia ud, så ser det måske knap så super godt ud. Og så er det jo et $år, tror jeg, fordi amerikanerne kommer nok til at have en bedre økonomi, end vi har i Europa. Og modsat mange andre, så tror jeg sådan set, at renterne i Europa kommer til at falde, måske endda mere end i USA, fordi det går faktisk ikke så godt i Europa. Det, der er det positive i Europa, er, at energiprisen, især sådan noget som naturgas, strøm, er kommet ned, og faktisk også prisen på kvoter, CO2-kvoter, er faldet 20-25% i år. Hvorfor er de faldet så meget? Det er jo interessant for mange af jer i shipping. Hvorfor er EUA'erne, altså CO2-kvoter, næsten faldet 25% i år? Jeg tror, det er fordi, at rigtig mange i strømproduktionen i Europa faktisk brugte langt mere eller producerede langt mere grøn strøm i 23, end de regnede med, så de har ikke brug for den antal kvoter til at indlevere i år, fordi de har produceret ved hjælp af atomkraft, vindkraft, solkraft, solpaneler, og mindre grad ved hjælp af kul og gas. Det skal vi være glade for, men det betyder også, at efterspørgselen EUA'er er mindre, så falder prisen på EUA'er. Vi kan måske lige slutte af med at sige, at Arne er også, når vi får lidt snacks og drinks her senere, så han vil være rundt omkring og åben for spørgsmål og snakke om, hvad der sker i markederne. Og Arne publicerer en del ting også på ugenlig basis på LinkedIn og på andre kanaler og sender mails rundt, så I må endelig tage fat i ham eller nogle af vores kollegaer hos Glander eller hos Global Risk Management, hvis I har interesse i at modtage nogle af de ting. Og Arne er altid villig til at stille op til møder og eller elektroniske møder, hvis der er nogen af jer, der ønsker en mere detaljeret gennemgang af, hvad der rører på sig i markedet.